Goddag. Jeg hedder Peder Kjærsgaard Rovlund, og det her er Peders Public Service. For noget tid siden hørte jeg digteren Søren Ulrik Thomsen i radioen. Han sagde, at man skal vælge bøger af lyst, men læse dem færdig af pligt. Man skal altså vælge en bog, som man umiddelbart har lyst til at læse, og når man så er begyndt at læse den, så skal man ikke stoppe op så skal man læse den færdig. Lidt sådan havde jeg det med den bog, jeg vil snakke om i dag. Det er den afdøde danske feminist Susanne Gises bog fra 1973, og den bog hedder Derfor kvindekamp. Jeg har egentlig lyst til at læse, hvad sådan en rigtig revolutionær rødstrømpe mente, og derfor begyndte jeg at læse bogen og derfor gjorde jeg bogen færdig. Se, en af de mest problematiske minder fra min ungdom, og en af de minder, jeg er allermest flov over, det er et minde fra den gang, jeg gik i 7. klasse og var cirka 13-14 år gammel. Jeg gik på Herning Friskole, og vores klasse havde besøg af en syvende klasse fra en by i Norge, der hedder Holmestrand. En aften skulle vi selvfølgelig have en klassefest på skolen, hvor alle os danske syvende klasses elever deltog sammen med vores forældre, og hvor alle de norske syvende klasses elever også deltog. Og til den her klassefest, der skulle vi spille fodbold. Den norske klasse mod vores egen danske syvende klasse og den her fodboldkamp skulle foregå således, at både piger og drenge skulle være med. Og jeg kan huske, at det kunne jeg næsten ikke håndtere. Jeg kunne ikke klare det. Jeg kunne slet ikke klare tanken om, at både piger og drenge skulle være med til at spille fodbold. Vi var vant til, at kun vi drenge spillede fodbold. Pigerne lavede noget andet i frikvartererne, og vi drenge spillede fodbold med os selv og mod hinanden men nu skulle pigerne altså være med på fodboldholdene. Og jeg kunne ikke klare det. Jeg blev vred, og jeg gik i vrede fra fodboldkampen. Jeg tror, Susanne Giese ville sige, at min reaktion på, at der skulle være piger med til fodbold, at min reaktion var et produkt af en masse kvindeundertrykkelse, som findes i vores kultur, og som er indlejret i mig som individ, og i mig som mand. Når man læser Derfor kvindekamp, er der rigtig meget kritik af mænd. Nogle gange bliver man vred som mand og siger, "Al, det kan ikke passe, Susanne Giese. Sådan er det ikke. Det er for langt ude. For eksempel som når Susanne Giese skriver, at der inde i alle mænd er et latent had mod kvinder. Og så er det lige, man skal tænke sig om. Måske skal man trække hver ti gange. Og så skal man tænke på, at det jo ikke er mig som individ, eller mig personligt, Susanne Giese kritiserer. Men at det mere er de samfundsmæssige strukturer. Hun kritiserer de strukturer i samfundet, der gør, at kvinder ikke er ligestillet med mænd, og som gør, at samfundet nogle gange behandler kvinder dårligt. Og som også gør, at vi mænd nogle gange behandler kvinder dårligt i vores parforhold, eller at vi opdrager vores døtre anderledes, end vi vil opdrage vores sønner. Susanne Giese har ret i meget af det, hun skrev dengang i 1973. Hun har også ret i meget af det, hun skrev dengang, når det handler om i dag. Med hensyn til tiden dengang, så var det jo en tid, hvor kvinder for eksempel ikke kunne tage deres eget efternavn, når de blev gift. Det var en tid, hvor øh, kvinder var meget mere underrepræsenteret, end de er i dag i Folketinget og i byrådet, og hvor det var svært for kvinder at gøre sig gældende som ledere, og i hvert fald meget sværere, end det er i dag. Og jeg anerkender fuldt ud, at vi ikke er i mål. Og det er jo det andet, fordi man kan også sige, at der er meget i Susanne Gises bog, der stadigvæk holder. Det holder vel stadigvæk, at det ikke er Løn mellem mænd og kvinder, men at, at vi mænd stadigvæk tjener flere penge på arbejdsmarkedet end kvinderne. Og hvorfor det er sådan, det ved jeg ikke. Det holder vel også i dag, at kvinder, øh, hvis man måler ud i procenter og i minutter, tager meget mere af husarbejdet end vi mænd gør, når vi altså befinder os i familier sammen med kvinder. Så er der på nogle punkter, hvor Susanne Giese faktisk er familie i sin kritik. Der er nogle punkter, hvor virkeligheden er meget mere barsk, end Susanne Giese skriver om i sin bog. Susanne Giese skriver i sin bog, at hun synes, at straffen for voldtægt er alt, alt for mild, og at det kunne hun godt tænke sig, at der blev gjort noget ved, man kan sige, at de seneste år har vist, at ja, måske er straffen for voldtægt alt for mild. Men et endnu større retssikkerhedsmæssigt problem er, at alt for få voldtægter bliver straffet i det hele taget. Jeg mener at vide, at her i Danmark er det kun 2% af alle begåede voldtægter, der ender med, at gerningsmanden får en dom. Så er der også nogle punkter, hvor øh, jeg synes, det er rimeligt at øh, kritisere Susanne Giese for det, hun skriver i sin bog, Derfor kvindekamp. For eksempel så stiller jeg mig meget kritisk over for begrebet øh, falsk bevidsthed. Susanne Giese skriver for eksempel, at hun mener, at de kvinder, der heller vil være hjemmegående husmøder frem for at gå på arbejde, at de kvinder lider af falsk bevidsthed. De ved simpelthen ikke, hvad der er bedst for dem selv. Og herover tænker jeg, at falsk bevidsthed er et vildt farligt begreb. Falsk bevidsthed kan bruges af alle mennesker med magt i små sammenhænge, og falsk bevidsthed kan bruges utrolig hårdhændet af mennesker, der har magt i samfundet. For at illustrere, hvad jeg mener, vil jeg bare lige henlede opmærksomheden på Sovjet i det 20. århundrede. Mange millioner mennesker kom i arbejdslejre, fordi herskerne i Sovjetunionen mente, at de led af en eller anden grad af falsk bevidsthed. Falsk bevidsthed er på en eller anden måde et begreb, der kan bruges til at udelukke mennesker med andre holdninger end en selv fra at deltage i den demokratiske samtale. Så øh, skriver Susanne Giese også, at hun mener, at kvindekamp er klassekamp, og at klassekamp er kvindekamp. Og det vil jeg egentlig gerne betvivle det fornuftige. Jeg er sådan set egentlig enig. Jeg er jo en slags venstreorienteret, der egentlig også mener, at klassekamp og kvindekamp kan høre sammen. Men hvis man nu gerne vil kvindekampen, er det så en god idé at knytte den så tæt sammen med klassekampen? For der kunne jo være nogle kvinder, der var uenige. Der kunne være nogle kvinder, der ikke var venstreorienterede. Der kunne være nogle mænd, der ikke var venstreorienterede, men gerne ville kæmpe for kvinders ret til ligebehandling i samfundet. Og bliver de så ikke udelukket, hvis man meget håndfast siger, at klassekamp og kvindekamp hører sammen med objektiv nødvendighed. Men når det er sagt, synes jeg også, at Susanne Giese er dygtig til at tage et hårdt selvopgør mod mændene i sit eget venstreorienterede miljø. Hun kritiserer de venstreorienterede mænd for at tage for meget magt. Hun kritiserer dem for ligesom at stadigvæk at være nedladende over for kvinderne i miljøet. Og hun kritiserer kulturen og samfundsstrukturerne for at føre til, at kvinderne i de venstreorienterede miljøer stadigvæk opfører sig alt for underdanigt. Jeg er nu færdig med Susanne Gieses bog, Derfor kvindekamp fra 1973. Jeg synes, det var en god oplevelse at læse bogen. Derfor kvindekamp fik kvindekamp mig til at kigge indad. Jeg er kommet til at kigge på mit eget parforhold. Hvordan er det lige, det er hjemme hos os? Jo, jeg må nok indrømme, at øh, i hvert fald på tre ud af fem aftener, der er det min kone, der laver mad. Det er også min kone, der sørger for, at børnene kommer i skole. I hvert fald de aller fleste morgener. Og det er min kone, der sørger for, at de kommer ordentligt i seng i hvert fald på de fleste aftener. Og det var jo en god selverkendelse, jeg gjorde mig der, men det er jo også en selverkendelse, der gør lidt ondt, må jeg indrømme. Så lærte jeg også, at nok er jeg venstreorienteret ligesom Susanne Giese, men jeg bliver aldrig revolutionær venstreorienteret. Blandt de revolutionære venstreorienterede synes jeg simpelthen, at begreber som falsk bevidsthed fylder alt for meget, og jeg bliver vildt skræmt, hver gang nogen nævner begrebet falsk bevidsthed. Nej, i stedet for så er jeg en pragmatisk og reformorienteret venstreorienteret type. Jeg tror, vejen mod et bedre samfund er nødt til at gå langsomt. Den er nødt til at foregå med demokratiske midler. Når et samfund ændrer sig efter et voldeligt opgør, så går det altid ud over de svageste. Og det går vel altid i højere grad ud over kvinderne end mændene. Det går altid i højere grad ud over børnene end de voksne. Heroverfor kunne man så sige, at samfundet har brug for nogle revolutionære kræfter, der engang imellem slår i bolledejen, så vi andre vågner op. Der er brug for de revolutionære til ligesom at sætte en problemstilling på dagsordenen, ligesom Susanne Giese og hendes meningsfælder gjorde det i 60'erne og i 70'erne med rødstrømpebevægelsen. Tænk, hvor vi havde været i dag, hvis ikke rødstrømperne havde været det dengang. I dag snakker jeg om bogen Derfor kvindekamp, som jeg lige er blevet færdig med at læse. Bogen er skrevet af Susanne Giese i 1973. Susanne Giese døde desværre for nogle år siden. Jeg kunne godt tænke mig at vide, om hun stadigvæk i dag var lige så venstreorienteret, lige så revolutionær, som hun var dengang. Det kunne være spændende at vide, om hun synes, det er gået frem eller gået tilbage med kvinders ligestilling men det har vi desværre ikke mulighed for. Det var alt for denne gang i Peders Public Service. Du kan finde Peders Public Service via Apples podcast app og via Spotify. Du kan også finde Peders Public Service på YouTube og på Instagram. Jeg håber meget at vi høres ved. Farvel.